Velkommen til podcasten Røst. I dag så skal jeg sammen med jer to, Anton og Lars, tale lidt om emnet vækkelse. Vækkelse det er et spændende et spændende oplevelse, og vi kan jo nogle gange bede om den og længes efter at erfare det i vores eget og andres liv, men hvad er vækkelse egentlig? Grunden til, at vi skal snakke om vækkelse her i dag, det er, at, at for nogle måneder siden, så, så var der et universitet, Asbury University i USA, som, som hvor, hvor der var en speciel oplevelse. Efter en onsdag aften, chapel-samling, gudstjeneste, så så var det som om, det ikke stoppede. Folk de blev hængende i øh, lokalet og bad, og, og der blev sunget. Øh, og, og det fortsatte nonstop i flere uger derefter, hvor, hvor øh, rummet øh, blev fyldt og kontinuerligt var fyldt af folk. På et tidspunkt så, så måtte man stoppe en, den natlige del af det, men, men det fortsatte stadigvæk med nogle arrangementer, og folk de strømmede til fra universiteter og kirker og, og, og sådan. Det blev også lige pludselig noget, alle forholdt sig til og skrev om, og alle, der havde en platform på Twitter eller i forskellige kirkelige sammenhænge, begyndte at strømme til, fordi det, det, det var måske noget, man kunne tage ind i og, og udnytte og vende til egen sag. Det var spændende, og så på et eller andet tidspunkt, så var det som om, det, det stoppede lidt igen. Og nu er der ved at gå lidt tid, og i, i vores tid, så er det, der ikke øh, har været inden for de to uger, så er det dødt. Mm. <laughs> men, men hvad er vækkelse? Det kunne jeg godt tænke mig, at vi starter med at snakke lidt om. Altså, hvis vi, hvis vi vender os lidt i, i, i sådan mod Bibelen og teologien, hvad, hvad forstår vi egentlig, når vi siger vækkelse? Hva, hvad tænker I der? Jeg tænker, man kan svare på det spørgsmål på flere måder. Altså, man, man kan se vækkelse dels som sådan et øh, historisk fænomen eller et socialt fænomen, øhm. Og nu er jeg præst i, i Luthersk Mission, som øh, man nogle gange kalder en vækkelsesbevægelse, og det, det handler lidt om, om, om den historiske arv, man har, at, øh, at man dybest set er et produkt af, af en folkelig vækkelse, at øh, der var mennesker i, i stort øh, antal, som øh, øh, ja, begyndte at, ja, at tænke lidt mere over deres, øh, deres tro, og, og komme til tro på, på, på Gud, og og, og blev omvendt. Og øh, det, det er sådan en, en hel øh, bølge, som var i, øh, i 1800-tallet, og som har affødt øh, bevægelser som øh, ja, både Luther's Mission og Indre Mission. Det, det er måske den største vækkelsesbevægelse i Danmark, og øh, ja, evangelisk Luther's Mission, men også øh, Frikirkemiljøet i Danmark. Ja, så, så, så det er den ene måde, som jeg sådan, tænker, man kan svare på. Og den anden måde, jeg kommer til at tænke på det, det, det er sådan mere, øh, hvad, hvad jeg siger Bibelen egentlig om vækkelse? Ja, for det aspekt, du, du hiver fat i der, det er jo meget et, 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 socialt aspekt. Det drejer Lige sig om præcis. mange mennesker. Og, og, et af de bibelske eksempler, man kunne tage fat i, det er jo for eksempel øh, Pinsedag, hvor Peter ja. han holder sin pinseprædiken, der er 3.000 mennesker, der omvender sig. Altså, det, det er jo meget sådan, den, det tror jeg, det vi mange af os forbinder med vækkelse, mange mm. mennesker, der, der sker noget for øh, ja, en stor forsamling. Yeah, no. og, og samtidig, når vi så går til de bibelske tekster, så er det også tydeligt, at vækkelse er noget personligt. Mm. Altså, jeg tænker ikke nødvendigvis, det behøver at være noget, der angår en flok mennesker, men det kan også være noget, der angår et enkelt menneske, der bliver vagt. Og, og der bliver det så lidt vigtigt. Hvad, hvad mener vi så? Mm. Øhm. Man kan sige, at dybest set så handler det om at blive vækket. Vel om ens udgangspunkt, at man er en, der sover, eller en, der er død. <laughs> og, og, og netop sådan taler Bibelen om, om mennesket. Øhm. Men det der bliver lidt vigtigt? Altså ja, ja. Hvad, hvad vi mener med begrebet vækkelse, fordi ja. øh, for, for nylig, der, der holdt jeg nogle bibeltimer over andet Peters brev, og der bliver der talt om, at jeg vil gerne, altså Peter skriver til modtagerne, han vil gerne vække dem, påminde dem om oh, sine ja. formaninger. Altså han, han taler tydeligvis til nogen, der allerede er kristne. Mm. Og samtidig så har vi andre øh, tekster i Bibelen, hvor hvor der bliver talt om det på en måde, hvor man tænker, okay, det her det er ikke bare vækkelse i sådan meget snæv men det er en døde opvækkelse. Ja. Altså det er nogen, der ikke kender Jesus, der kommer til at tro på ham. Og så er der de andre tilfælde, hvor det er øh, kristne mennesker, som skal mindes om noget, de egentlig allerede godt vidste. Og, og der tænker jeg, at vækkelse kan bruges i begge forstand. Altså det kan være omvendelse, mm. komme til at tro på Jesus, men det kan også være fornyelse, mm. genopdagelse af noget, man allerede havde og kendte. Ja. Og der er sådan, at det er lidt vigtigt at være skarp på, hvad, hvad taler vi om, når, det, når vi siger vækkelse? Det giver rigtig god mening. Ja, på engelsk har man også dit de udtryk, altså både uh, awakening som ja, handler netop meget om at vågne fra en ordentlig søvn, eller fra at være død. Øh, og så øh, øh, revival, som måske mere handler om... Mere om fornyelse, om måske. Fornyelse, så ja. jeg vil sige. Ja. Og det tænker jeg Asbury, hvis vi tager fat i den. Rigtig mange af de mennesker, der er kommet der, har jo været kristne i forvejen sikkert. Er det, altså, det er vel også det, der ligger i den vækkelse. Altså, det er en fornyelse af nogle af de kristne. Og for andre har det måske været, at de kom til tro for første gang. Men, men, begge dele finder man vel ja, på sted. Jeg, jeg tænker, det er en vigtig forskel at sige, der er forskel på øh, de, to, de to ting, der kan ske, men, men, men er det to ting, vi kan adskille fra hinanden i den forstand, at nogle vækkelser er folk, der omvender sig, og nogle vækkelser er folk, der fornyer sig? Eller er virkeligheden ikke, at mange af de ting, vi kalder vækkelser og oplever som vækkelser, er, når begge ting på en eller anden måde sker samtidig, fordi... I de situationer, hvor, der er, hvor evangeliet lige pludselig får indgang, og hvor Jesus han banker på menneskers hjerter, og de lukker op, og det sker lidt bredt, så har det også med at vække Guds kirke og, skabe røre der, og, dem, der var troende, men måske var ved at slumre lidt hen, vågner op for den virkelighed, at Gud virker stadigvæk, og der sker noget. Mm. Og modsat, hvis det er en åndelig fornyelse i Guds menighed, hvor vi besinder os på at leve et, et liv efter hans vilje, og et liv, der hvor, hvor vi fylder os af hans ord og lader ham være en definerende størrelse, så leder det os også til at tale om ham til vores nabo, og, og når vi taler til ham om, äh, til vores nabo om ham, så vinder så han også deres hjerter. Altså så, så de to fænomener hænger sammen. Mm. Det, det tror jeg, du har meget ret i, jeg kommer til at tænke på... Øh noget, man, et fænomen fra 1970'erne, 1970 hvor man nogle gange taler om, at, at vi i vores del af kirken oplevede en bibelvækkelse. Man kan sige, at Bibelen kan jo ikke sove, så det var ikke Bibelen, der vågnede op eller blev levende igen, men der blev en, altså det var en fornyelse, som, hvor man opdagede, genopdagede Bibelen og altså fik en fornyet tillid til, til Bibelen, en fornyet sult efter Bibelen. Og, og frugten af det blev så i anden omgang, blandt andet, at, at antallet af missionærer i, i Luthers mission, det, det, ja. det steg helt vildt. Det steg ja. helt vildt i ja. perioden ja. bagefter. Ikke? Ja. Og det interessante er jo, at, at i lige præcis 70'erne, der, der er det jo også i forlængelse af ungdomsoprøret. Det er for, i forlængelse af, at der sker en masse i det danske samfund og generelt i den hele vestlige verden. Altså på en eller anden måde, så, så er der også nogle sociale dynamikker, som, som finder sted samtidig. Og det tænker jeg jo ikke nødvendigvis et problem for vores forståelse af, at Gud handler, men at Gud han, han bruger også historien til at, at handle med mennesker. Øhm, hvorfor, hvorfor skete det i 70'erne? Kunne det ikke have sket i 50'erne? Jo, det, det kunne det jo sikkert godt, hvis Gud ville det. Øhm, men, men på en eller anden måde, så, så var der nogle sociale dynamikker, der, der også fandt sted i 70'erne. For mig har det i hvert fald også været vigtigt, når jeg, når jeg tænker på mit eget liv, hvis jeg kigger tilbage på fornyelsesperioder, hvor jeg, hvor jeg så kigger tilbage på det måske 10 år senere eller 5 år senere og tænker, at der var jo også nogle andre ting, der foregik. Jeg jo også på efterskole, der foregik også en masse socialt, som, som jeg reflekterede over, og det var gymnasiet. Selvfølgelig var der en krise der, eller hvor det var. Men at det ikke nødvendigvis problematisk, men det er også Guds måde at handle ind i vores liv på, at han bruger det liv, der ellers er, til at tale ind, ind til os. Er der en sammenhæng mellem frafald og vækkelse? Altså, øh, kommer, kommer vækkelserne i, de øh, når, når lyset er tæt på at gå ud, eller det er mørkest? Altså, øh, der er mange øh, beretninger, for eksempel Pinseprædiken, eller øh, om missionærer, der kommer til nye områder, til nybrugsarbejde, som, som fænger ild på en, på en særlig måde. Det sker ikke altid. Det sker bestemt ikke altid. Men, men, men der er alligevel nogle gange, hvor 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 det er som om, at der er vores ånd rører sig på ny eller for første gang, så, så sker der noget. Og, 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 og det er derfor nogle gange kræver lidt en, altså vi kan synes vækkelse er spændende, men, men nogle gange er baggrunden egentlig den triste, at Guds ord var blevet glemt, var blevet øh, forsømt, øh, vi, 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 vi var øh, moralsk øh, uføre og ikke levede sådan som Gud ville. Og det er baggrunden for at ånden på ny kan komme ind og arbejde. Eller er det at stramme Ja, jeg, jeg tror du kan ret i, at sådan sådan vil det ofte være. Øh, jeg jeg kom til at tænke på, øh, øh, jeg, jeg, jeg kommer til at tænke på to ting. Ja, dels, dels, øh, jeg har hørt at i 1820'erne i, i Danmark så var der færre der gik i kirke end der er i dag, og det, det lyder helt vildt i, øh, ja, <laughs> i mine ører i hvert fald, fordi jeg ja. Jeg Tænker at vi, vi lever i et uh, forholdsvis sekulariseret land, hvor at uh, hvor at mange ikke uh, går i kirke. Uh, men uh, ja, alligevel så var det i i i den situation, at uh, at Guds ånd <laughs> så kom til og uh, ja og bragte vækkelse over Danmark, sådan så at, at der skete en helt uh, gennemgående forandring og og den den steg helt uh, dramatisk. Så, så det tænker det, det, det kan Jeg kommer også til at tænke på et andet øh, bibelsk eksempel øh, faktisk øh, fra anden Kongebog øh, kapitel 22, hvor at Helkia øh, han lige pludselig finder øh, lovbogen eller Bibelen ind i øh, i templet. Helkia, der var konge i øh, i Juda i, i Sydriode. Lige præcis. Mm, ja ja. ja og, øh, og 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 der kan man sige okay det er jo alligevel en, en situation hvor at de åbenbart har glemt Bibelen. Og, men de genopdager Bibelen, og de tager det ind over sig og siger, at vi er skyldige over for Gud, og så prøver de at gøre op med alle de ting i deres liv, som ikke er, som, som de bør være. De, de bekender det for Gud. Og, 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 og det virker en, en vækkelse i, i folket igen på en, en dårlig baggrund. Men ja. noget, noget af det vigtige det er jo ingen om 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 det, øh, det er ikke sikkert at det kan gøres til en, en, en regel i Guds rige at at vækkelser altid kommer efter ja. nedgangsperioder det det, det tænker jeg ikke det er vi kan ikke binde guds ånd. vi kan ikke binde Guds ånd på den måde og vi kan ikke, og vi har heller ikke nødvendigvis en forventning om at at sådan vil det være altså altid for nogle gange fortsætter nedgangen måske bare i en periode vi ikke kan forstå hvorfor det skal foregå så længe øhm, men, men det men det vigtige i den situation med Hilkia det er jo at Gud, han har ikke nogen børnebørn, har man jo sagt. Altså, det er jo ikke sådan, at, at, at øh, bare fordi, at man engang har været kristen, bare fordi, at øh, man er vokset op i en kristen sammenhæng, eller Danmark har været et kristen land, at, så er det sådan, det er. Altså, på en eller anden måde, så er der noget, der skal fornyes igen og igen. Og, og, og det tænker jeg noget af det, som, som kendetegner vækkelsen. Det er, at vækkelsen, hvis ikke der er vækkelse kontinuerligt, så dør troen i hvert fald. Og, og er, det så, er det så på baggrund af en, en nedgangsperiode eller en forfaldsperiode, når der så kommer vækkelse? Måske, måske ikke, men, men det, vil i hvert fald, det vil i hvert fald føre til nedgang og frafald, hvis ikke der kommer en kontinuerlig vækkelse. Og, og det er der, vi igen har den der skælden mellem øh, vækkelse som noget øh, enkeltvis øh, kan erfares, og alle erfarer som kristne på et eller andet tidspunkt i det deres mm. liv i en eller anden variation og noget, som kan være en bølge, hvor mange har den individuelle erfaring af vækkelse øh, på samme tid, og det er derfor får udtryk af det, vi kender som, eller tænker om som vækkelse. Øh, ja, ja, Nu, Anton, du berørte lige en lille smule øh, med eksemplet der fra 2. kongebog, at der var noget med en Og ja. Det får mig til at stille spørgsmålet. Kan vi sige noget om nogle kendetegn på en bibelsk vækkelse? Altså lige nu har vi en stor tendens i tiden vi kalder woke det kommer jo af ordet vagt, altså af ordet fra virkelse. og det er jo netop tanken om at der er nogen der har sovet og som nu får syn for noget som, som vi skal som, som vi har været blinde for og som vi må tage til os der er hele ideen med woke men, men, men jeg vil våge den påstand at, at, at de ting man får syn på i woke bevægelsen er, er ikke en del af de bibelske kendetegn ved en Sand og sund åndelig vækkelse. Så, så hvad er egentlig de sande og sunde øh, tegn? Og, og hvornår er der der er noget, som man kalder vækkelse, men som vi måske skal være lidt kritiske overfor? Kan vi sige noget der? Eller er ånden også bare øh, en ubunden størrelse i det spørgsmål? Altså jeg tænker, en ting er, at ånden er en, er en, ubunden størrelse. Det er jo rigtigt, vi ved ikke, hvornår vækkelsen kommer. I det, de lutherske bekendelseskrifter, der, der siges der, at, altså, at troen skabes, når og hvor Gud vil. Og i den forstand er den jo ubunden. I den anden forstand, så, så, har Gud jo bundet sig selv, sin ånd, til et bestemt sted, nemlig stor. Og det tænker jeg er noget af det første, vi kan sige. Altså når man vækkes, det er, at der sker en besindelse på, hvad er det Gud siger? Hvem, hvem er han? hvor taler han til mig, eh, apropos eh, bibelvækkelse, at man blev opmærksom på, på Guds ord. En, en anden ting, jeg, jeg, jeg vil bemærke i hvert fald, det er eh, vækkelse i bibelsforstand af at lære Gud at kende, hvem han er. Eh, der er der et vers fra 5. Mosebog, kapitel 32, vers 39, som jeg selv ofte vender tilbage til, når jeg skal tænke på, hvem er det egentlig Gud er hvor øh, Moses han han siger til folket lige inden Israel skal ind i Kanaans land, Indse dog, at det er mig, kun mig, der er ingen Gud ved siden af mig. Det er mig, der dræber og gør levende, har jeg knust, at det er mig, der læger, ingen kan rive noget ud af min hånd. Det vers er jo enormt centralt, både i, i den lutherske reformation og, og igennem kirkens historie, som en beskrivelse af, hvem Gud egentlig er. Gud, han er den, der dræber, han er den, der gør levende. Der er en dobbelthed i Guds væsen, og det er for mig at se noget af det, der sker i vækkelsen. Det er, at man lærer den her dobbelthed i Gud at kende, som den, der kræver alt af mig, øh, dømmer mig for min søn, men også den, der gør mig levende, den, der giver mig alt. Så der er en, på en eller anden måde en dobbelt erfaring i vækkelsen, fordi man har med Gud at gøre, og det er en dobbelthed. Så, så det, jeg hørt dig sige, det er øh, et par kendetegn, du kaster i puljen, det er en, en bibelklæde, en, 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 øh, en fornyet øh, tilgængelighed af Guds ord, eller fordybelse i Guds ord, øh, og, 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 en, og en tanke om, det er her, jeg møder Gud, det er her, han taler til mig. Mm. Øh, den anden, at, at, at jeg er i Guds ord møder ham, som øh, både lov, den, der kræver, den, der øh, har krav til mit liv, og som dømmer mig, fordi jeg kommer til kort. Og som evangelie, som den, der giver mig det selv samme, han kræver det, jeg ikke kan. Mm. Det giver han mig. Fortsætter det på spidsen, så er det vel det, der sker for Hilkia. Altså, han, han finder lovbogen. Mm. Det er Guds ord. De finder ud af, hvem Gud er. Han er den, der dømmer os. Vi, vi har led i synd. Vi, vi er nødt til at omvende os. Mm. Men så også erfaring af, at Gud tager faktisk imod os, når vi så vender om til ham. Det er det. Har du andre ting, du vil kaste i buljen her? Ja, men jeg synes, man skal lige holde lidt tunge venner om, man, man taler om vækkelse på den ene eller den anden måde her. Men, men ellers, altså man kan sige, i og med, at det at, at blive vækket, og blive gjort åndeligt levende, at det er det, det handler om, så, så når mennesker oplever det i, i stort tal, jamen så vil der ske det som som sker, når troen sætter frugter i verden i, i, i øvrigt. Så, så, jeg tænker, at der vil, komme en, en fornyet kærlighed øh, til, i Guds kirke. Der vil komme en fornyet iver for mission. Og, og, mange af de der ting, kan vi, tænker, det, det, det er ting, vi godt kan, kan, kan se i sådan en vækkelse. Så nogle frugter, det er ja, det, du, du ja, siger ja, det, altså. ja. det, er nok det, jeg vil øh, tænke på. Altså konkret, i, sådan, hvis man skulle tage et historisk eksempel, så, så kan man sige... Øh, øh, meget af den missionsindsats, som har været fra Danmark, den er i høj grad også et produkt af vækkelserne i 1800-tallet. Meget af den øh, diakoni, altså det sociale hjælpearbejde, som ud fra kirken, øh, som er blevet sat i gang i, i Danmark, med ja, for eksempel kirkens kors her, og ja, institutioner for, for hjemløse og sådan noget der, det, det var også noget, som voksede ud af, af, af at man, ja, genop der... Øh, Ja, troen på, på Jesus og, og, og Guds ord. Ikke? Øhm. Så der sker en eller anden moralsk, øh, det vil ofte opleves som en moralsk forbedring, altså jeg tror også, du kan knytte øh, abolitionen af slaveriet, ja, ja. opgøret med slaveriet til nogle af vækkelserne, og så sige, mm. øh, den der, det fornyede møde med Gud, og hvor jeg indretter mit liv efter hans ord, og tager det ord til mig som noget, der øh, skal fylde mig, det er for konsekvenser for den måde, jeg lever på. Der bliver nogle ting, jeg gør op med, og som jeg får brug for at og, og, og kritisere. Og, og, og når bølgen er stor nok, så sker det også på samfundsplan. Det, det er jo et rigtig godt eksempel. Slaveriets ophør. Altså John Henry Newman, der, der, der skriver, eller hedder han bare John Newman, tror jeg, der, der skriver Amazing Grace. John han Newton. Er, John Newton, det er det, han hedder. John Henry Newman, det er ham, katolikken fra slutningen af 1800-tallet. John hans. Newton. Æh, han er jo slavehandler at blive kristen, skriver Amazing Grace, og er jo en af de bærende kræfter i i, i opgøret med, med slaveriet i i Storbritannien. Øhm. Men men når du så siger moral, så så kommer jeg til at tænke på øhm, i mange år i amerikansk politik på på øh, det der jo både er en kirkelig og en politisk højrefløj i, i det amerikanske moral landskab. Moral majority. Moral majority. <laughs> altså hvor der var en eller anden tanke om i 70'erne og 80'erne øh, hos Jerry Falwell og de der folk, at hvis bare vi kan styre USA efter kristne principper, en moralsk majoritet, at flertallet har i virkeligheden end et ønske om at løfte efter et tibud, så kan vi på en eller anden måde vække hele den amerikanske befolkning, gøre gør alle kristne. Mm. Øhm, og jeg tror jo, frugterne, som man efterspurgte i Moral Majority, øh, en kamp imod den, den frie abort, og, og, og nogle øh, principper for ægteskabet, og alt muligt, var usundt og godt. Men på en eller anden måde, så vendte man rækkefølgen om, det, det blev frugterne, der skulle... Skabe vækkelsen, eller, eller i hvert fald man tvang frugterne ned i halsen på folk, så at sige, for at skabe en vækkelse, og ikke omvendt. Så, så der er et eller andet, der kan blive usundt i hvert fald, i, i hvad der skaber vækkelsen, hvor hvor er, det, vi kigger hen. Øhm. Du begynder at nævne nogle navne der fra, fra, fra øh, de sidste årtier i USA. Også nogle, der er kommet derfra med meget blakket moralsk gry, som senere er blevet taget i alt muligt skidt, og som viste, at den. den øh, det, man prøvede at trække ned over andre, det, det var en dobbeltstandard, som man ikke engang selv tog alvorligt. Så, så nu kommer vi også lidt ind i, hvad, hvad, hvad faldgrupperne er ved vækkelse? Altså, øh, det er også noget, man kan, man, kan, øh, man kan manipulere med, eller noget, man kan have en agenda i, noget, man kan blive dobbeltmoralsk i. Det, det er i hvert fald der, det bliver vigtigt at, at holde fast i formuleringen fra Nagsbog øh, til bekendelse, altså når og hvor Gud vil. Altså, hvis vi får en eller anden idé om, at vi, at vi kan skabe vækkelsen på en kunstig måde, om det så er politisk i moral majority, der måske er her 30-40 år senere, det er jo en af de nemmeste eksempler, og, og så sige, ja okay, man bliver nok ikke kristen af at stemme på Ronald Reagan. Men, men, men det er en tydelig faldgruppe, men vi har den måske også selv nogle gange i vores tradition. Mm. Jeg, jeg tror mange gange har man forventet, at at vækkelse primært finder sted, hvis man har en hel vækkelsesuge med, med vækkelsesmøder Mm. eller måske yngre generationer har en tanke om, jamen vækkelse er vel det, der sker, når der virkelig er god lovsang. Altså at vi på en eller anden måde får nogle, nogle særlige mm. arbejdsformer, som vi forventer, at dem ku, må Gud jo velsigne, fordi mm. det er jo sket før. D der tænker jeg, der er en faldgruppe i hvert fald, at vi forsøger at binde Guds ånd til en bestemt arbejdsform, eller en bestemt forventning til, hvordan det skal foregå. Ja. Jeg har lyst til at, at smide en, en kritik på banen af det her med vækkelse, fordi jeg, jeg, læste, øh, jeg læste, en bog, øh, eller, jeg, jeg læste en bog, som hedder The Way of Salvation in the Lutheran Church, af en, der hedder George Henry øh, Gerberding, eller Geo, Henry Gerberding, han var nok <laughs> tysk-amerikaner, ja. hvor han kritiserer rigtig meget det her med vækkelse som noget, der netop ikke er ludersk. <laughs> Fordi, og, og, ja, han har flere kritikpunkter, men, men et, af, et af kritikpunkterne, det er det her med, det, det bygger på en opfattelse af, at Guds ånd, det er en, som virker sådan helt uafhængigt af noget. Hvor at, det, det vi egentlig lærer i Bibelen, det er jo, at Gud, han virker gennem midler at Gud han øh, bruger dåben, hvor han øh, genføder og levende gør okay så Gud øh, altså dåben do, er faktisk et et middel hvor igennem Gud han handler eller eller vi kunne vi kunne sige det samme om om nadveren, at det er et sted til fornyelse. vi kunne sige det om om øh, Guds ord øh, så hvad, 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 hvad tænker I om den kritik egentlig altså øh, at øh, at det her med øh, med vækkelse, når vi taler om det, jamen, så, så kommer vi til at løsrive Guds ånd fra, øh, fra hans midler, de, de steder, hvor han har sagt, at han egentlig vil virke igennem. Det, jeg havde egentlig tænkt mig at stille mig jeres ja, spørgsmål ja. lidt om vækkelse var luthersk, og nu, nu, nu tager du den op i også, fordi det, øh, det, det er jo netop det noget af det, man kan opleve, at, øh, at, at vi gør det, som man har gjort mere i det reformerede, at man har en større afstand, altså dem vi kender som baptister og presbyterianere og pindsefolk for den sags skyld osv., som, som hører til en anden del af reformationen end lutheranerne, at, at der er en større afstand imellem ånd og ord. Og at øh, ånd, vil man sige, ofte virker samtidig med ordet, men, men den virker ikke igennem ordet, sådan som det har været meget vigtigt for lutheraner at slå fast og sige, Guds ånd virker gennem Guds ord. Der er ikke sådan en lovmæssighed i det, så alle, der hører Guds ord, kommer til tro. Ånden virker, når og hvor han vil, som du refererede fra den afspurgske bekendelse. Men, men når han virker, og hvor han virker, så er det altid gennem ordet. Ja, og det, og det den bekendelse siger, er jo, at, at, at troen skabes, når og hvor ånden vil. Men, men, men hovedpointen i ludersk er jo lige præcis, som du nævner. Altså, ånden virker altid gennem ordet. Mm. Altid gennem sakramenterne. Ordet vender ikke virkningsløst tilbage, Jamen, som der, ja. der, der står i Bibelen. Ja, 55, 10 og 11, ja. Ja. Ikke? Og det, det er som regnen, det vender ikke virkningsløst tilbage, det gør en forskel. Det er ikke sikkert, at, at, at det ikke bliver tro i det her tilfælde, men, men det virker altid. Og, og der for mig at se, så ja, jeg er jeg nok mindre kritiker over for øh, vækkelse end den gode øh, Geo, som ja. du læste fra der. Men jeg tror alligevel, han har en væsentlig pointe, vi bare reflekterer lidt over. Og det er jo netop, som vi har haft, er der et kendetegn på vækkelse. Og det kendetegn, det er lidt som du listede op, Lars, at, at der, er, der må være et eller andet, hvor Guds ord får en renaissance, får, får en ny plads. Og at det er Guds ord forstået i Love Evangelium, Guds ord, som, hvor vi møder Gud i alvor og i noget i dom og i frifindelse. Og, og, og så er vi nemlig tilbage til, at han har virket igennem ordet. Mm. Mm. Men hvis vi forstår vækkelse mere som sådan en mm. psykologisk erfaring eller åndelig erfaring, hvor, hvor, hvor fokuset kommer til at ligge på mine følelser mm. og på, på min oplevelse, så risikerer vi at koble det fra hinanden. Og, og der vil du kunne finde noget, som folk har kaldt vækkelser igennem tiden, som efterfølgende ikke... Øh, kunne, kunne, altså, hvor, hvor man ikke kunne finde de der to elementer af, mm. at, at Bibelen og Gud og, og, og sådan forstået øh, var til stede. Der er jo en spænding i det her, og, og der tror jeg, at øh, hvad det, du kalder ham der, han hedder Georg Henry, Georg, Henry, Gerberding. Gerberding, Gerberding, deutsch deutsche øh, Altså, der er en pointe hos ham, som er vigtig for at undgå at give det der psykologiske pres, at du skal opleve noget bestemt. Du skal have far et bestemt mønster, før du kan kalde dig kristen. Og, og du skal have. Jeg tror, det, det kan være en risiko i tidligere tider, i vækkelsesperioder, eller hvis man. Øh, hvis nu øh, moster og søster og bror tog til Asbury og oplevede noget vildt fedt, og man så sidder derhjemme og tænker, er jeg så uden for det gode selskab, er jeg bare ikke blevet berørt af ånden i, i det her tilfælde. Der tror jeg, der er en påmindelse hos ham, Altså, mm. det er i ordet, det er i sakramenterne. Du møder det igen og igen. Og samtidig så er det jo vigtigt ikke at gøre det til øhm, ja, altså en, en død modtagelse, mm. hvor man bare går til nadver eller læser i sin bibel, og så er det mm. det. Fordi vi har også lignende som sædemanden. Altså der bliver, der bliver sået noget i jorden, og, og hvis ikke det bærer frugt, hvis ikke det, det modtages øh, aktivt, så, så dør troen jo. Mm. Og, og det tænker jeg jo er, er noget af det der er vækkelsen, altså kommer der frugt? Vokser der noget op bagefter, eller er det bare stillestående? Øhm, der tænker jeg, at der er en spænding, vi er i hele tiden, og fokusere på, på det objektive ordet, døben, äh, sakramenterne, og samtidig den subjektive modtagelse af det. Den må heller ikke forsvinde. Det er det, det spændingsfelt. Jeg, jeg, jeg læste et sted, øh, hvor, hvor, hvor at, der, der var en sammenhæng der var i USA, også i 1800-tallet, hvor at, øh, det, der er nogle steder, der ligesom en forventning om, at en omvækkelse, det er sådan et fænomen, som kommer øh, en gang imellem, sådan der femte til 15. år, og, øh, og så kan det jo godt blive sådan lidt, når man, og øh, jeg, jeg har ikke fundet vidt i min øh, personlige tro, jamen så bliver jeg nødt til at vente fem til femten år, indtil at øh, Guds ånd pludselig øh, falder ned fra himlen, og, øh, og så, øh, så så har jeg mulighed for at, øh, at komme til tro, men, men indtil da, så er jeg i det sted, hvor jeg tænker, jamen der, er, der, der, bliver det heller, der bliver det også lidt uheldigt, ikke? altså fordi Øhm, ude, han netop, øh har netop hvad skal man sige valgt at bruge øh, de her midler øh, til, til fornyelse og hvis vi vi løsriver ånden øh, hvad skal man sige ånden for meget fra fra midlerne jamen, så øh, ja, og ja og så, så ekstrem finder man jo nok ikke et eksempel på i Danmark det, det, det skal jeg ikke kunne sige men, men det tror jeg jo ikke men men man kunne jeg kan jo sagtens forestille mig og har også mødt flere mm. øh, unge der giver udtryk for unge kristne der siger jamen jeg oplever ikke noget, når der er lovsang jeg synes ikke, det siger mig noget som helst. Jeg er slet ikke en del af det gode selskab nærmest. Altså de andre oplever på en eller anden måde noget under lovsangen, men, men for mig er det bare koldt. Ja. Det her, der er der jo en styrke i at kunne sige, ja. jamen det er jo ikke nødvendigvis vækkelsen. Læser du din bibel? Mm. Er du blevet døbt? Tager du imod øh, nadvaren? Jamen, så har du også lov til at tro på, der møder Gud dig. Mm. Og selvom der måske ikke lige er en vild fed erfaring til lovsangsaften. Ja. Altså, der er vi inde i det der igen, med, med, med at binde Gud til, til, en bestemt måde at tænke på. jeg, jeg har... Øhm, jeg, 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 er, nok et kritisk menneske, eller et skeptisk menneske, så tror jeg, jeg er lidt af natur er, og det, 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 prøver jeg at balancere lidt, når jeg møder folk, der altså jeg, øhm, når jeg møder folk, der er helt vildt glade, og, og har, er sådan helt op at køre, øh, for eksempel over det åndelige, så kan jeg mærke, at jeg, jeg har sådan en indre skeptisk, så den prøver jeg at jævne lidt. Man er fra og, Vestjylland. Man, man, er nemlig fra Vestjylland, ikke også? Så, så jeg, den prøver jeg sådan, at øh, jeg prøver at stille den til side, og så samtidig, så, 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 tror jeg også, den minder mig om et eller andet, jeg bør være bevidst om. Fordi jeg kan godt glæde mig i situationen, og det vil jeg, det vil jeg øve mig i at gøre, øh, når jeg møder dem, der er oppekører. og kører. Og jeg har selv haft situationer i mit liv, hvor, hvor jeg har haft en stærk øh, åndelig erfaring, som, som jeg tror sådan set har været god, og, og, og det glædede jeg mig over dengang, og, og, derfor vil jeg glæde mig med dem, der er glade. Og samtidig, så er der altid den risiko, at hvis min fornyede forhold til Gud er koblet sammen med en stærk følelseserfaring, hvad så, når de følelser dæmper af? Jeg har haft venner, som har været afsted på, på Diverse bibelskoler i udlandet er karismatiske tilsnit, og de kommer hjem, og de var helt op og køre. De havde mødt Gud for første gang for alvor i deres liv. Det var helt tydeligt. De, de havde oplevet ham, at han virkelig, han virkede stadigvæk. Han gjorde en forskel. Han, de, de havde set mirakuløse ting og, og haft stærke følelser. De var et andet sted. Det var helt tydeligt at mærke dem som mennesker. Og, og da jeg så mødte dem et år eller to senere, så kom de ikke længere i noget kristent sammenhæng. Og når jeg spurgte lidt ind til hvorfor, så var øh, en, en af de tydelige øh, begrundelser, det, det blev robrød. De kom hjem tilbage til, til en hverdag til kirker, hvor du ikke oplevede det samme, i hvert fald ikke oplevede det lige så ofte. Og, og så fik det ligesom ud. Og for mig så stod det tilbage som vidensbyrde om, at jeg er ikke jeg er, ikke, jeg er ikke sikker på, at de virkelig havde haft en egentlig vækkelse i første omgang men de havde mærket noget godt. Og det kan du gøre i alle mulige situationer. Og hvis det bliver koblet på navn af kristen, så, så, så kan man tro, at det er åndeligt. Men, men, men der hvor Guds menighed i al den sprogede øh, og lidt slattende øh, man møder op hver søndag, det er sådan en blanding af, af forskellige mennesker mm. og en, en, en halvopbyggelig, kedelig prædiken og, og sådan, så er der liv nok for mig. Er det, er det virkelig Guds ord? Og noget, jeg har fundet glæde i, eller var det de der følelser out of this world, som som havde fanget mig? Mm. Øh, og, og det er sådan en af de der faktorer, som, som jeg... Ja. Jeg, synes, jeg, tænker, jeg tænker på øh, Don Carson, en kanadisk teolog, som i en af sine bøger øh, refererer en, en oplevelse med en, en lejrleder, som øh, siger på på lejren der, og på den her lejr vil vi ikke have nogen falske vækkelser. Så jeg skal huske at gå tidlig i seng. Øh, og, og det synes jeg er meget fint det der med, at øh, jamen, der, altså, vi kan ikke organisere os frem til vækkelse, og vi skal passe på at vi, vi øh, ikke gør metoderne eller stemningen eller eller de der ydre ting til det, det som ligesom skal skal drive en en vækkelse frem øh, eller en en bestemt følelsesmæssig reaktion på et eller andet, fordi det, det kan du godt. <laughs> altså og Historien skræmmer ikke, altså jeg, jeg ved ikke om I har hørt om fænomenet The, the Anxious Bench. Nej, oh, ja. nej, det siger man faktisk ikke. Ja. Nej, okay, nej. Nej. nej, men, men okay, det, det er sådan et fænomen også fra fra uh, The Second Awakening i, uh, i USA, som er sådan en. En, en virkelig åndelig fornyelse, som, som Gud brugte til at bringe åndelig vækkelse i, i USA, men som også bare havde virkelig mange usunde elementer med en, en leder, Charles Finney, som, som på en række punkter mente, man kunne ligesom organisere sig frem til, til, til vækkelse. Og jeg, jeg fandt faktisk et citat af ham, nu skal jeg lige se, jeg kan finde um, det skulle du måske have fundet på forhånd, Anton, men det, ja, det var mig, der tænker det, men ja, det altså, det skal du ikke... Øh, på det. Ja, ja, og det er fair nok. Ja, altså. Jeg kan nå en anden point mens du finder citatet. Må jeg det? Nej, for nu har jeg fundet nu det. Nu har du fundet det? Ej. Okay. Han siger om vækkelse, at vækkelse, det er ikke et mirakel, eller afhængig af et mirakel på nogen måde. Det er bare et resultat af den rette brug af de rette midler. Okay, det er voldsomt citat. Det er rimelig, det er et helt vildt citat, ikke? Fordi, og jeg tror, at, at noget af det som det byggede på det, er, det var sådan en usund optagethed af resultater. Altså det er jo sådan lige, lige omkring industrialisering og sådan noget der man finder ud af, at man, vi kan organisere os frem til meget og hvis vi bare sætter alting op på et samlebånd, så kan vi virkelig opnå noget. Og, og det, det er det så, som om at han overfører det til til kirken, ikke? Og og, og så har han nogle bestemte sådan principper, ikke, med hvis du bare øh, du, du, kan, du skal have en prædiken måde, hvor du taler direkte og, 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 og nævner, Lars, du skal omvende ikke med navnsnævnelse og sådan noget, som vi tænker, det vil måske være uetisk at gøre i en prædiken dag. Øhm, og så virker havde de, det. Ja, no, ja de, de, de havde ja. sådan forskellige uh, midler, hvor jeg bare tænker, uh, det er usundt. Jeg, jeg hører også om nogen, der, der brugte, uh, altså når de skulle tale om, om helvede, uh, så... Uh, så brugte de knaldperler og kastede, kastede dem i, i jorden, ikke? For, for ligesom, at så skulle der komme røg og, og, og sådan noget. Der, ikke? Hvor, hvor jeg bare tænker, okay, det der, det er bare så ekstremt øh, usundt. Men, øhm. men, men, det, men det er vigtigt, og det nævner du jo også, altså ja. det er jo også, at selv i det usunde, så, så kan Gud velsigne det. Jeg, jeg tænker også, at nogle af de, de mennesker, som øh, øh, du nævner, øh, Christoffer, altså, og, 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 og mange mennesker gennem tiden, der har fået stærke følelsesmæssige oplevelser, det kan jo godt starte der. Altså, hvor det faktisk er et møde med Gud. Og så er det vigtigt at det ikke bliver i den følelsesmæssige oplevelse. Det er vigtigt at, at det ikke bliver hos øh, Knaldperlerne og, øh, og midlerne hos Charles Finney, men at det, det bliver til evangelium, det bliver til frelse. Men ofte starter det jo der. Altså i, øh, i visse dele af Asien, der har man jo haft det der begreb, man kalder riskristne. Kristne der bliver en del af kirken, ja. fordi at kirken er diakonal og giver mad. Og det tror jeg ikke er en særlig god start. Altså det er ikke en god start på kristendivet at komme til Jesus, fordi at øh, kristne giver ris. Mm. Men det er ikke så vigtigt, hvordan du kommer ind. Det er vigtigt, at du bliver henne. Det er vigtigt, at du, du øh, lærer Jesus at kende. Ja. Og, og det tænker jeg er også noget af det, der sker i de usunde vækkelser. Ja. Det var måske ikke altid super sundt, men, men hvis bare troen bare frugt på sigt, hvis bare Gud mødte dem på trods af det usunde, ja. så, så tror jeg det er der. Og, og øh, altså. Halleluja for det, fordi hvis, hvis parametret var, at vi skulle gøre det øh, perfekt, så bliver det jo en anden form for lovtrældom. Det bliver en anden form for, for krav, man stiller op, at det, det er kun den rigtige vækkelse, der er rigtig. Men, men Gud kan også når og hvor ånden vil gennem og skab, tro. Mm -hmm. Nu øh, skal vi øh, lige så stille øh, lande den her. Øhm, beder I om vækkelse i Danmark? Og, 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 og hvad, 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 øh, hvad lægger I det? Ja, uh, yeah. nu, nu er jeg kommet til at tænke på, at vi har det faktisk som en del af vores uh, menighedsbøn, hver, hver søndag, vi beder for vækkelse og åndelig fornyelse i vores land. Uh, ja, jeg, jeg beder også ind med mig om det, og der beder jeg også om, at Gud han vil starte med at vække mig. <laughs> og det er ikke fordi, jeg øh, tænker, at jeg er åndeligt død. Jeg tror, at Gud han har gjort mig levende, og jeg tror, han har gjort det gennem sine midler i, i, i dopen. Og, uh, men en bøn om, at Gud han må bevare mig for, åndelige søvn, at øhm, Gud må holde mig der, hvor at jeg er netop bevidst om min egen søn og øhm, lever i taknemmelighed og afhængighed af Guds nåde. Det jeg tænker det er, det, er en sund vækkelse. Og nu kigger du på mig. Skal jeg også svare? Hvis du har lyst. Hvis jeg har, har lyst. Øh, altså, øh. ja, nej, det, det, tænker jeg, jeg gør. Øh, ikke dagligt, men, men, men jævnligt, og jeg oplever det også, som, som Anton siger, i, i fællesskaberne, at det er noget, der, der ligger folk på scene, og der er mange, der, der beder om det. Og, og det tænker jeg er et sundhedstegn. Altså både på den om vækkelse som øh, fornyelse hos mig selv, men også om, om dødvækkelse, for, for dødopvækkelse øh, for de mennesker, som man er tæt på, og, og som land. Øh, og det tror jeg er et udtryk for sund teologi udtryk for en sund forståelse af, hvad vækkelse er. Nemlig, at det er noget, der kommer fra Gud. Jeg, jeg tænker at alle kristne beder om det. Mm. Når vi beder fader kom Komme dit rige. Mm. Komme dit rige, det, det, det er en bøn, vi kan udlægge den på flere måder. Der er både en komme dit rige i mit hjerte, øh, der er et komme dit rige, i, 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 hvor der er flere, der kommer til tro. Der er også en må vi som Guds folk realisere dit rige? Må vi udføre det, der hører dit rige til igennem den måde, vi lever i verden på, er i verden på? Komme dit rige er sådan set i en eller anden forstand en, en, en bønd om vækkelse i eget hjerte i samfundet, i menigheden. Tak fordi du lyttede med til podcasten Røst. Podcasten er støttet af Luthers Missions Højskole og Norea Mission. Vi vender tilbage med en